Goddags YouTube. Det er The Gaming Ralle her. Det er godt nok ikke mig, der optager det, Steffen, lige nu, fordi jeg har skåret computer og ikke nok penge til Fabs. Så det er faktisk Steffen, der optager, men det bliver optaget. Sådan er det, når man har en lortcomputer og ikke en fattig røv. Hold nu kæft, siger du, mand. Ej, men det er Steffen, der optager, men jeg uploader. Vi spiller på sin server, der hedder Shabuzi, hvor man kan købe byer. Der IP'en skal nok ligge i beskrivelsen, og koordinaterne til vores huse, de skal også nok. Byer, de skal også nok ligge. Ja, byer. Så er der Steffen, som kun har et hus. Saber. Ja, lige har jeg færdigt. Ej, men jeg skal nok lidt koordinaterne til vores byer i beskrivelsen. Ellers så vil vi bare rende rundt og være mærkelige. Hvor er du egentlig henne? Nå, for mig? Ja, hvor er du henne? Jeg er i min by. Jeg kommer lige hen til dig. Den kan ikke... Nå, jeg glemte lige din by, den hed med U i stedet for. Det er fordi, det er en sær klasseby. Ja. Så man skulle skændes ud på i andre byer. Jeg tænkte, det var det bedste, at vi kaldte med den helt vildt navn. Det er meget fedt hus. Er det ikke også meningen? Ej! Fedt. Rasmus, skal du ikke finde noget mørkt træ? Jo. Nå jo, så nu når vi optager, kan jeg jo fortælle lidt om kanalen. Altså lige nu der har Steffen ikke rigtig nogen kanal. Jo, han har en kanal, men det er ikke den, han vil bruge. Vi skal lave en ny til Steffen. Ja, okay, du har et par stykker, men du har ikke nogen seriøs. Nej. Og så her den næste måneds tid vil jeg nok uploade, cirka. Og så er det nok højst sandsynligt, ja okay, jeg ved ikke om en måned, cirka en måned. Så er det højst sandsynligt nok Steffen, der kommer til at uploade fra sin egen kanal. Og vi skal nok sige til, og så, hvornår vi skifter kanal. Ja, vi siger til, når det sker. Og så kan det godt være, at min kanal bliver lidt inaktiv et stykke tid, fordi der går et stykke tid, før jeg har nok penge til ny computer og alt muligt. Men jeg skal nok have med i Steffens videoer, tror jeg. Men det er ikke sikkert, at der kommer så mange fra min kanal om en måneds tid eller sådan noget. Men jeg skal nok være med i Steffens videoer, om man så vil det have det eller ej. Nå, en bitte hund. Nå, du står og kigger på mig. Nå, en lille hund. Nå, jeg har lyst til at slå dig. Nå, du skal have noget mørkt træ, eller? Ja. Hvad skal du bruge det til? Som et gulv. Skal det så... shit, det er ikke samme gulv, som jeg har, vel? Nej, det skal være en planke. Kun planker, eller? Ja. Okay. Jeg har mistet min økser og det muligt. Det kan også være, at hvis ikke du har noget at lave, kunne du være lige kunne vise mine bøger også. Nej, det har jeg ikke vist før. Ja, det har jeg godt gjort. Det er kun et stykke tid, selvfølgelig. Ja, det kan jeg. Vanvittigt, men... Nå. Ja. Shit, det er kedeligt at skaffe træ. Det er fandme godt, det er ikke mig, der optager. Det er bare sådan, hug træ. Og hvis I gerne vil se det på anden synsvinkel, så kan I ikke. Hvis I vil se fra Rasmus' synsvinkel, så... Ja, så er det fandme bare synd for jer. Kæft, det borger det her, mand. Ja, det lægger lidt. Og hvis I synes det er lækkert, så er det fordi jeg er ved at uploade en video. Ja. Jeg kan også godt... Skal jeg lægge link til den kanal, du har nu? Det må du godt. Kom. Ja, men så kommer der link til den kanal, Steffen har nu.
Jeg tror, hvis det var noget hardcore Minecraft, han havde uploadet det. Men jeg kan lige simpelthen... Hvis I kunne tænke jer at se noget hardcore Minecraft, så smut ind på hans kanal. Den er snart færdig. Hvad sagde du? Den er snart færdig. Ja, den er snart færdig. Det passer sådan sikkert med, når den her video den er færdig, så den bliver uploadet eller så. Så en halv time eller noget. Men det bliver nok en rimelig kort episode i dag, desværre. Fordi at jeg har simpelthen ikke tid. Det kan være, jeg måske... Ja, jeg tror, jeg ved ikke. Det er i hvert fald lige lidt kort nu. Den næste bliver måske længere. Nu må vi håbe. Ja, hvad sagde du? Nu må vi jo håbe. Ej, men den næste den bliver kortere og kortere og kortere. Så nu kommer op til episode 100, så... Den første var Så kun er det 1 1 minut. sekund. Den første var 1 minut. Ja. Den er længere end 1 minut. Så... Hvor langt har vi egentlig optaget? En 4 minutter nu, Ah, okay. tror jeg. Jamen, jeg skal også sådan... Jeg skal logge her. Så... Ja, det skal så lige siges, at det er den 28. november. Klokken den er 4 minutter i 7, og jeg skal faktisk logge klokken 7. Så det bliver måske kun 7 minutters episode. Ja, noget er retten. Ja. Men i morgen der... Hvad fuck, jeg skal sgu da ikke en skid i morgen, tror jeg. Jeg skal på arbejde godt nok. Jeg gider ikke lige sidde og snakke om, hvorfor det arbejde jeg har lige nu. Det kan blive en anden episode. Jamen, det magter jeg ikke snakke om nu. Det må vi finde ud af. Det skal jeg følge. Jeg har et meget specielt arbejde, hvor jeg sådan står ude på gaden og venter på, at der kommer nogle mænd og tager mig ind i deres biler, og så kører de mig væk. Så bliver jeg faktisk bare misbrugt. Okay. Nej, det passer ikke. Om det ved Steffen godt, for det er ham, der plejer at hente mig. Han får bare lidt rabat, så. Og det skal lige Jeg tror, det er bare sådan en klam. Okay. Ja, det passer ej. Det passer ikke. Nej. Sådan er Steffen ikke. Men sådan er Rasmus. Det er stadig mit arbejde, det er rigtigt nok. Ja, det er mit arbejde, det er bare. Nej. Okay. Jeg tror bare helt den Altså hvis I virkelig godt vil have at vide, hvad mit arbejde er sådan mere forskelligt om mig, så må I skrive det nede i kommentaren, så kan jeg måske lave en vlog eller sådan noget. kom med sådan der. Og jeg kommer ind til din by, og så tror jeg næsten vi skal til at stoppe, når jeg giver dig det her. Så kan det godt være, at næste gang, at vi begynder at optage igen til Steffen, måske noget lidt længere ved byen. Det er måske ikke meget, men måske lidt. Ja. Lav lidt over. Hvor går du henne? Om i min kiste. Og derovre. Det kan også godt være, at Steffen bare stopper. Det ved jeg ikke. Hvad fuck er klokken? Jeg kan lige... Har du vist din by? Nej, jeg har ikke vist din by. Så jeg kunne lige smutte ind og hurtigt hen og gøre det inden. Men det er præcis lukket der. Eller? Det er faktisk meget fedt, det her hus. Ja, det er også meget, der bygget det. Altså, den er stadig under konstruktion. Hold nu kæft, Steffen, mand. Jeg sender op på mit kontor, så kan I komme derop og sige farvel. Ja, det gør vi bare. Det er godt nok. Vi kan gå gulvet færdigt og alt det andet. Hvad fanden er det med temperaturen bare? Vi caller ham bare. Hvor skal det være på et tidspunkt, da det bliver optaget i tekstepack? Det ved man ikke. Nå, lige pludselig. Lige pludselig er der sket noget andet til. Kommer du hen, Steffen, på mit kontor? Sådan der. Jeg har callet dig. Ja, jeg bringer dig lige. Jeg kan bringe mig lige hen. Bring. Shit, så glemte jeg at skrive. What the fuck, man? Så kan du lige trykke på F5 en gang, så vi kan se os begge to. Hey! Kan man det nu? Ja. Vi ses, YouTube. Nej, men jeg skal lige vise Hej hej.